Aarhus Rundt. Det vi står på nu, det er en careware udstilling. Og careware, det er jo, vi har hardware og vi har software. Careware, det er alt det, som vi som hjælper os, understøtter os i pleje og omsorg. Det vil sige i forhold til ældre, i forhold til folk, der har brug for forskellige former for støtte eller har funktionsnedsættelse. Og det er et område, hvor teknologien er inde i en rivende udvikling, og hvor der sker utrolig mange spændende ting. Det gør der inden for robotter, der kommer til at hjælpe os i forskellige sammenhæng. Det gør der inden for sensorer, som kan gøre forskellige ting. Det kan være sensorer, der kan hjælpe folk til at styre en kørestol, eller det kan være andre ting. Og det gør der inden for også sensorer, som kan samle oplysninger eller data op fra os. Det vil sige, der sker en masse på området. Og nu tager vi lige og tager et kig på nogle af eksemplerne på noget af det mest interessante, der kommer til at ske i de kommende år. Det kan man altså se her på Careware-udstillingen. Så det her, det er et hjælpemiddel, som vi alle kan have fornøjelse af. Fordi det vi har her, det er et sæt, som hjælper os til at børste tænder korrekt. Det er et problem, vi alle sammen har. Vi bruger simpelthen for lidt tid på at børste tænder, og vi når ikke ud i alle krogene. Ved hjælp af det her sæt, der starter man med at lave en 3D-model, der gør, at man har styr på alle underlige afkroge. Og kombinationen af de her to ting gør så, at man kan følge sit tandbørsteforløb, og så man har styr på, at man også virkelig kommer ud i alle hjørner og kroge. Og det er selvfølgelig ikke nødvendigvis noget, man behøver at gå med hele tiden, men det er meget rart en gang imellem at blive mindet om, hvordan pokker er det egentlig, jeg gør for at komme ud og få alle de der underlige hjørner, som vi alle sammen er udstyret med, børstet godt og grundigt med. Så det her, det er et eksempel på et hjælpemiddel, som er for os alle sammen. Det her, det er morgendagens intelligente hospitalseng, eller morgendagens intelligente seng derhjemme. Og det vil sige, at det sengen her holder styr på, det er, at den kan alt det, som sådan en seng skal kunne med hæve, sænke osv. Men derudover, så kan den registrere forskellige ting. Den kan for eksempel registrere, at der er en patient i sengen, eller der ligger en i sengen. Den kan registrere temperaturer, og den kan registrere andre ting på den patient, der ligger i sengen. Den kan registrere, hvis der bliver tisse i sengen, så der skal skiftes laner, og alle den slags ting holder sengen styr på. Men ikke alene det. I det projekt, vi ser her, der går sengen så ind i et andet projekt, hvor man har styr på hele koordineringen og logistikken omkring det at have med patienter at gøre. Det vil sige, at man har et overblik over, hvem der skal gøres hvad ved, hvornår, hvis nu der er behov for at skifte laner, eller hvad det nu skal være. Men grundlæggende er det her den intelligente hospitalseng, som kan holde styr på en vifte af ting omkring patienten, og på den måde reducere behovet for tilsyn til der, hvor der virkelig er brug for det, eller til almindelig pleje og omsorg. Så projektet her, det handler om at lave træning. Træning af balance, træning af koordinering, som I kan se her. Og det vil sige, at det her, det er en måde at skabe en spændende måde at lave engagerende træning på. Altså ved hjælp af sjove programmer, som styrker balancen og koordineringen. Det er et andet eksempel på balance, koordinering og træning, hvor jeg træner mig selv. Vi skal forestille os en kunstig blomst. Den her, den er næsten på plads, men den kan blive lidt smukkere end den her kunstige blomst. Og vi siger, her træner jeg min koordinering og min styring af armene. Det vil sige, hvis jeg sidder derhjemme, så kan jeg have sådan en her, hvor jeg kan træne bevægelser og koordinering på samme måde som det andet koncept, men her i en anden type udgave, hvor der så ligger nogle andre ting ind oveni omkring kommunikation osv. Så det her kan være et eksempel på noget af det, som morgendagens ældre, der har behov for den type træning, kan have hjemme. Igen er ideen jo, at man kan gøre de her ting derhjemme, man behøver ikke tage ind til et eller andet træningscenter et eller andet sted. Det, jeg står med her, det er en PC, men det er en ganske særlig PC. Det er noget, der hedder en Toughbook, og det vil sige, at den kan simpelthen tåle. Det her vil jeg nok ikke udsætte min egen personlige PC for derhjemme, men den her, den kan altså holde til lidt af hvert. Og det er en af de grundlæggende forudsætninger for at få sådan noget her ud i plejemiljøet, det er, at det skal kunne tåle, dels at blive gjort rent, desinficeret, og så skal det kunne tåle hårdhændet behandling, som jeg lige har vist, at den her kan holde til. Så i dag, i stedet for at man samler data op, og så skal man ind og taste med et eller andet sted bagefter, så der er altså 1-2-3 operationer oven i hinanden,
så har man regnet ud, at man kan effektivisere sygehussektoren ca. 20% ved at bruge den her type udstyr, hvor man taster ind på stedet under stuegang eller ude i plejesektoren ved, at personalet har de her typer udstyr med rundt i plejesektoren. Der kan man effektivisere ca. 10%, fordi man slipper for gentagende og forsinkede indtastninger, plus at man kan samle for oplysningerne ud der, hvor man er. Et andet problem er overlevering af oplysninger, altså aflevering af oplysninger til afløser osv. Og der kan man igen bruge den her type udstyr. Man kan fx lægge små videoklip på, der gør, at man ved, man kan vise, hvordan fru Jensen plejer at få skiftet forbindingen eller andre ting, hvordan hun foretrækker at få skiftet sin forbinding. Så overlevering af oplysninger til afløser og andet kan håndteres med de her typer udstyr. Men det kræver altså, at udstyret er meget robust, som den her altså er et eksempel på. Så det er en af de spændende nye former for produkter, som er på vej ind på markedet nu. Som jeg sagde før, så overlevering af oplysninger, ekspertbistand og snart også tolkning af nogle af de udfordringer, som der er i plejesektoren. Det her Tandberg-udstyr er meget specielt, fordi det er i den ene ende super telepræsens udstyr, som at være der selv på store skærme. Normalt så kan sådan noget udstyr kun tale med hinanden. Det specielle ved Tandberg-udstyret er, at det kan tale ned til andre typer af udstyr, som for eksempel det, vi har her foran, som er mindre enheder. Det vil sige, at sådan en her kan man have ude i lokalcentret, eller man kan have ude hos den enkelte borger, så man altså i det samme system med flere klasser af udstyr kan kommunikere, lave tolkning, hidkalde eksperter til at kigge på sår og alt muligt andet. En kæmpe aflastning i det, der i dag er en enorm ressourcebelastning, altså med at håndtere koordineringen omkring alle de der mange forskellige typer af mennesker. Så det er igen en spændende udvikling omkring visuel kommunikation. Fremtidens intelligente plaster har vi et eksempel på her, hvor det handler om, det er, at frem for at du skal ind på sygehus hele tiden, eller du på anden måde skal overvåges, så sætter du sådan en plaster på her. Det her plaster, det ligner et almindeligt plaster, men det er udstyret med sensorer, der gør, at du aktiverer det. Så kører det i en uge, og trådløst indrapporterer det data i den uge. Det vil sige, at det her kan du holde styr på alt lige fra hjerterytmer til puls til alle mulige andre oplysninger, som det skulle være relevant at holde styr på. Så patienten i stedet for at tage til sygehus, altså kan gå derhjemme eller være under overvågning og være tryg ved det. Så morgendagens elektroniske plaster, som er et spændende dansk projekt fra Delta i øvrigt, som er verdensførende på det her område, er en af de ting, som er under opsejling, som man kan se her på udstillingen. Det er et utroligt spændende projekt, dansk projekt til folk med alvorlig funktionsnedsættelse. Fordi det vi gør her, det er, hvis man ikke har andet, man kan styre med, man er lam fra halsen og ned efter, så rummer det her muligheden for at sætte sådan en elektronisk joystick herop i ganen. Og det vil sige, at ved hjælp af den, der kan man med tungen, der så bliver pierced, styre herpå. Det vil sige, det her, det er simpelthen en touchpad, der gør, at man kan styre hvad som helst. Det vil sige, det her tilfælde en kørestol, men det kan også være andre ting, som man styrer ved hjælp af systemet her. Det vi ser her er begyndelsen til en udvikling, som vil gå ganske stærkt. I løbet af de kommende 1, 2, 3 år, der vil vi se meget af det her udstyr finde indpas i almindelige menneskers liv. Ideen med det er at give folk en bedre livskvalitet, frigøre plejepersonale til det, som det i virkeligheden handler om, nemlig tid til omsorg snarere end rutineopgaver. Så teknologien træder ind og hjælper i en masse gode sammenhænge i plejesektoren.